Nu står vi herinde ved kontrolapparatet, hvor vi kan se, hvad de forskellige temperaturer er. Og vi kan se her, at den første T2, det er den, der er selve røgkammeret her, at den er på 5 grader. Det vil sige, at selve skorstenen er helt kold. Så trykker jeg videre her på temperaturen, så kan jeg se, hvad temperaturen er nederst i tanken. Der er en tank her oven på kedlen, og den er på 27, og der er en temperatur, man føler mere. Den er på 28, og så en for udløbet og en for indløbet, som også er på 27-28. Og så er der lige over ovenkammeret, der er den også 28. Så der burde ikke være noget ild derinde, når vi er nede på 5 grader. Lad os gå hen og kigge på ovenkameraet.